Kasper Hjulmand. Jeg er træner for det danske herre A-landshold. Hvem er den bedste danske spiller lige nu? Jeg vurderer altid spillerne som et hold. Hvad var dit yndlingshold, da du var ung? Det første hold jeg kiggede på, det var Borussia Mönchengladbach med Allan Simonsen og Henning Jensen. Jeg var 5 år gammel, da Allan Simonsen blev kåret som Europas bedste spiller, så det var det første. Så var der landshold, det hollandske landshold i 78, og så var det brasilianske i 82. Hvem vinder Superligaen i år? Det ved jeg ikke. Favorit tv-serie? Jeg ser ikke nogen... Det er lang tid siden, jeg har set en serie. Det ved jeg ikke. Hvad var det sidste ting, du hørte på Spotify? Det var John Mayer. Hvem er dit idol? Jeg har ikke sådan rigtig nogen idoler. Jeg har nogen, jeg er virkelig inspireret af, men jeg har aldrig sådan dyrket det der idolværk. Men jeg har virkelig nogen, som inspirerer mig sindssygt meget, som jeg har dyb respekt for. Men det er ikke sådan, at jeg idealiserer nogen. Hvem tror du vinder Champions League i år? Det bliver virkelig close med City og Liverpool, og jeg synes begge hold har top kvaliteter. Jeg tror, det bliver close race med de to. Nu snublede City, så det åbner op for ballet. Det blev det, de to. Hvad er din livret? Jeg elsker simpelthen så meget mad. Kan man også se på mig. Men hvis jeg skal... Det ved jeg ikke. God spansk tapas. Hvad vil du være, hvis du ikke var fodboldtræner? Aner det ikke. Jeg synes, der er så mange fede ting, man kan lave i livet. Så jeg kunne forestille mig rigtig mange ting. Men jeg er også sådan, at jeg er dybt fokuseret på det, jeg gør. Så jeg aner det ikke. Hvad er det største øjeblik i din karriere? Det største øjeblik, altså der er ingen tvivl om, at den semifinaleplads, vi sikrer til et EM, det er helt vanvittigt. Men faktisk også, da vi sikrer kvalifikationen, synes jeg faktisk ind i pakken. 8 kampe, 8 sejre, 29-0. Kampen mod Østrig var ikke den bedste, men det øjeblik at kvalificere et land til en VM-slutrunde, det er kæmpe, kæmpe stort. Og sammen med hele pakken, så et af de to. Tusind tak. Selv tak.